Hej så, mit navn er Jakob, og velkommen til Travel Coffee. I den her video vil jeg gerne vise dig, hvordan du samler din nye kaffemaskine. For at komme godt i gang, har du brug for 3 ting. Hvor det første det er kaffe, og her hos Travel Coffee har du 2 valgmuligheder. Hvor det ene det er kaffekapsler, og det andet det er friskværnet kaffebønner. Så har du brug for noget vand, og vigtigst af alt skal du huske at lade kaffemaskinen op. Først vil jeg vise dig, hvordan du laver en kop kaffe med kaffekapsler. Så skal vi have kaffekapseladapteren, skilt den af, og have fundet vores ønskede kaffe. Tryk den godt i, og på med bunden. Når den er skruet tæt, skal vi påføre adapteren i kaffemaskinen. Så sætter vi kaffemaskinen i brygposition og hælder vand i. Så trykker vi en gang for at tænde kaffemaskinen og holder den inde, indtil den giver et bip. Og så er den i gang med at opvarme vandet. Og nu vil jeg gerne vise jer, hvordan I brygger kaffe med friskværnet kaffebønner. For at gøre det, skal I skifte til adapteren, der er mærket med bogstavet G. Og her i pakken hos Travel Coffee får man 2 adaptere med. Den ene, som er mærket med bogstavet N, som vi brugte før til at lave kaffe med kaffekapsler. Og den anden, som er mærket med bogstavet G, som vi skal bruge til at lave kaffe med friskværnet kaffebønner. I selve adapteren til kaffepulver ligger der en lille filter dernede, som skal huske at ligge helt nede i bunden, hvor vi så lægger kaffen ovenpå. Det anbefales, at man bruger 5-7 gram kaffe til 80 ml væske. Når vi så har hældt kaffen i, kan man lige så smart tage låget og lægge ovenpå, og så simpelthen presse kaffen. Efter kaffen er blevet presset, så samler vi adapteren igen og sætter den i kaffemaskinen. Så tager vi koppen og sætter den i brygposition, og så er vi sådan set klar til at hælde vand i. Og så trykker vi en gang for at tænde kaffemaskinen og holder den inde til den giver et bip. Så ved vi, at den opvarmer vandet. Velkommen til Travel Coffee. Din kaffe til et hvert eventyr.